Okay. Øhm, Bogen Et dukkehjem er skrevet af Henrik Ibsen i 1879. Og bogen er oprindeligt et skuespil i 3 akter, og er blevet verdenskendt, og bliver stadig spillet som skuespil. Bogen var Henrik Ibsens helt store gennembrud i europæisk litteratur, og han gjorde ligesom op med den her nationalromantik og den sider, og gjorde brug af de her krav, som Georg Brandes han stiller til litteraturen, nemlig at sætte problemer under debat. Og det gør han også i den her bog. Hele bogen handler om Nora og hendes mand, som hedder Helmer, og deres 3 børn. De bor i et hus, hvor de har en stuepige, og man kan virkelig mærke den her Bitter Meier-kultur, den ligesom kommer til udtryk, og man kan ligesom næsten fornemme det, mens man læser bogen. Men der er ligesom den her konflikt, og den bunder i, at Helmer, han har været syg en overgang, og det eneste, som ligesom ville redde ham, var en tur sydpå. Men det havde de egentlig ikke råd til, fordi at de tjente ikke så forfærdeligt mange penge. Så Nora, hun blev nødt til at låne penge, hvilket man så som en skam dengang. Hun lånte dem af en, der hedder Herr Krogstad. Men Helmer vidste ingenting om det, og det ved han stadigvæk ikke, imens man læser bogen. Men hun har bare sagt til Helmer, at hun fik med sin far, som lå for døden på det tidspunkt. Og Helmer, han måtte specielt ikke vide det, fordi man ligesom ser ned på de her folk, som køber ting for lånte penge. Og hele konflikten, den opstår ved at Krogstad og Nora, de ligesom kommer i uenigheder. Fordi Helmer, han har fyret Krogstad hen i banken. Så Krogstad, han skriver sådan et brev til Helmer, og afslører den her hemmelighed, Nora har for Helmer. Og han vil kun afsløre den, hvis Nora ikke skaffer Krogstad jobbet tilbage. Men det sker så ikke. Krogstad får ikke sit job tilbage, og Helmer, han afslører ligesom Noras hemmelighed, fordi han læser brevet. Men hun siger så, at hun gjorde det for hans skyld, og han kan jo godt se det, at det var sgu egentlig meget smart gjort, så han kunne blive rask. Og derfor er han også rigtig glad for, at hun havde gjort det, fordi det viser bare hendes kærlighed til ham. Men som tiden er gået, så har Nora tænkt over tingene, og så gør hun ligesom op med den her undertrykkelse, hun har levet i sammen med Helmer, som lige så stille ikke kommer til udtryk gennem bogen. Og det har ligesom stået på i 8 år, så det var måske lidt på tide at gøre oprør. Når man snakker om Nora og Helmer, så Nora, hun er meget smuk, og hun er meget tiltrækkende for Helmer. Især seksuelt. Han ser hende ligesom mere som en ting. Og i starten, når man læser bogen, så føler man ikke rigtig medlidenhed med hende, fordi det bare virker så fint udenpå, og man har mere medlidenhed med fru Linde, som ligesom kommer ind i bogen i starten, fordi hun er meget alene, og hun beskriver, hun har det ikke særlig godt, hvilket også bliver beskrevet meget direkte til læseren. Og i starten kommer man faktisk til at tænke, at Nora, hun er meget selvoptaget, og hun er meget velhavende, de er en meget velhavende familie, fordi de ligesom har en stuepige, der passer børnene, og hun ligesom, der er ikke brug for, at hun arbejder. Men hun har ikke nogen huslige pligter at tage sig af, for det gør stuepigen jo. Men hun er ligesom undertrykt af Helmer, og det kan man jo også se, fordi han ligesom ser hende som en ting. Og det kommer lidt til udtryk, da Helmer han har fyret Krogstad, og så Nora skal gå ned og aflevere det her brev. Og det er ligesom bare en ordre, han giver hende. Han spørger ikke, har du lyst til at gøre det her for mig? Hun skal bare gøre det. Og så i starten af bogen, der er Nora hun er meget lydig og naiv. Men så til sidst, så siger hun så fra, da det bliver for meget for hende. Og det viser også bare, at hun ønsker sine egne meninger og holdninger. Hun er meget selvstændig til sidst. Hun gennemlever ligesom sådan en udvikling gennem bogen. Der står også blandt andet på side 23, at fru Linde siger, at Nora duer ikke til noget, og hun kan ikke
altså hun kan ikke tage noget alvorligt. Og det er ligesom sådan et blik, man har. Nora, hun duer ikke rigtig til noget, og hun fungerer ikke rigtig. Altså hun er der bare. Ligesom for at være der, altså for der er en hustru i huset. Altså hun har, altså i starten der elsker hun Helmer, og hun har elsket ham i starten af deres forhold. Da hun nåede ligesom de her penge for hans skyld. Og hun virker også sådan, man kan godt mærke, at hun er undertrykt af Helmer, fordi hun ligesom er sådan en lille pige, hun skjuler mange ting. For eksempel skjuler hun, at hun spiser de der makroner, altså hvis hun var et meget frit menneske, ville hun jo selv bestemme. Og ligesom at den her, altså hun prøver at skabe den her Biedermeier-kultur, for eksempel da hun har købt gaver til alle, og hun overrasker, hun vil gerne overraske børnene ved at gemme det her juletræ, så de bliver overrasket over det. Men Helmer derimod, han er meget selvstændig og dominerende over for Nora, og han mener, at kvinder skal være dukker, og de skal være sådan små, søde og uskyldige. Og så til sidst så er Helmer meget betaget af Nora, og han ser hende ligesom sådan en ting i stedet for et menneske, hvilket han så ikke burde. Sproget. Henrik Ibsen, han gør i den her bog brug af dobbeltbetydninger. Og han forbinder ligesom sine hovedpersoner med et forhold, de ikke selv er klar over, de har. Altså noget, de siger, det betyder ikke bare det, der står direkte, men der har ligesom en større betydning. For eksempel på side 91 står der, nu brænder det. Og det er lige der, hvor Nora, hun er ved at lave sin opgørsscene, som jeg kommer ind på lidt senere. Altså ovnen, den brænder, fordi der er brænde i den, når de har tændt op i den. Men deres forhold er fandme også ved at brænde op. Altså, og Krogstad, han er lige kommet med det der brev. Det vil sige, det brænder for Nora. Og den trygge idyll og den her hjemlige hygge og Biedermeier-kulturen, den er også ved at brænde op. Altså, det hele er ved at brænde op for dem. Og det er ligesom nogle af de her dobbeltbetydninger, som man ikke rigtig lægger mærke til i starten, men man først sådan tænker over senere, da man ligesom får tænkt bogen igennem og tænker, fuck, det brænder sgu. Og det er jo det gør. Altså, selvom det står sådan direkte, så tænker man ikke mere over, ja, det brænder egentlig for dem. I Noras opgørsscene, som bare fra side 93 til 101, der er ligesom, altså, den viser sgu et eller andet sted, at hun har gennemgået en udvikling, og at hun ligesom er begyndt at blive beslutsom og handlekraftig, og hun er mere standhaftig i sin mening, i og med, at hun ligesom går. Hun hører ikke på, hvad Helmer han siger. Han siger blandt andet, ej, Nora, bliv, jeg har brug for dig. Og den her selvstændighed, som hun ligesom har udviklet, den understreges virkelig med den her lyd fra porten, som man virkelig kan høre, altså som er det citat, der står i bogen. Der står helt præcis, nedefra hørtes drønet af en port, som slås i lås. Altså man kan ligesom, det er ligesom det eneste, der sker nu. Altså nu er historien slut, nu er den lukket, og der kommer ikke mere. Så det er ligesom en afslutning på et kapitel i deres liv. I deres samliv, altså deres liv sammen. Og det, at Nora går, det har ligesom den konsekvens, at hun ikke har nogen mand til at skaffe hende penge. Og hun ender ligesom med at blive som fru Linde, som heller ikke har nogen mand til at skaffe hende penge. Og det er ligesom derfor, fru Linde, hun kommer hen til Nora, fordi hun har ikke, altså Nora og Helmer, fordi hun har ikke nogen steder at være. Og hun bliver nødt til at hjælpe Nora med de her små opgaver, for eksempel da hun syr tøjet. Fordi hun ligesom gerne, altså hun skal have et eller andet sted at bo og få lidt mad, fordi hun kan ikke klare det helt alene. Det er også derfor, hun må nasse på en måde til et job. Fordi Nora, hun vil gerne gøre det godt for fru Linde, så hun har det godt. Og det gør hun jo ved at få Helmer til at give fru Linde et job i stedet for Krogstad. Og det er også derfor, at fru Linde, hun siger til Krogstad, at hun gerne vil giftes med ham, fordi så har hun den her mand til at skaffe penge. Men Krogstad, han vil faktisk ikke rigtigt, fordi han synes, det er pinligt, det er fru Linde, der skaffer pengene. Men i Noras
opgørsscene, så står der blandt andet: Hør, Thorvald, når en hustru forlader sin mands hus, således som jeg nu gør, så har jeg efter loven hørt, at han efter loven er løst fra alle forpligtelser. Du skal ikke føle dig bundet ved noget, lige så lidt som jeg vil være det. Der må være fuld frihed på begge sider. Ja, nu er det altså forbi. At samliv mellem os to kunne blive et ægteskab. Så Nora, for at hun skal blive, så skal det her, de skulle ligesom kunne leve ligeværdigt. Hun gør ligesom op med den her undertrykkelse, hun har været igennem med Helmer, og han ligesom har undertrykt hende. Og det er også derfor, der skal være fuld frihed. De skal begge to være lige og have lige frihed. De skal være lige stillet, uanset køn. Og det er jo ligesom det, hun sådan ønsker med det her citat. Og det, hun siger, at det kunne være det vidunderligste, der kunne ske. Og det er ligesom det eneste, hun ønsker, for at de kan leve sammen. Ja. Og den her opgørsscene, den er ligesom noget af det vigtigste for hele bogen, og det er ligesom det, der gør den til, der er med til at gøre den sådan meget, ligesom at man kan sætte den ind i det moderne gennembrud. Det er virkelig her, at Nora, hun gør op med nogle ting, og der ligesom sættes problemer under debat. Og i titlen, der kan man snakke om det er et dukkehjem. Og det er det jo ligesom ved, at man kommer ind bag facaden. Og bag den her facade, der er fremmedhed og løgn. Og det virker sådan, for Nora og Helmer, der skal det virke meget fint på overfladen. Og konflikten ligger så bare inde bagved og ulmer. Og Nora, hun fungerer ligesom som en dukke for Helmer. Og det hele virker faktisk som et dukkehjem. Og den her Bitter Maj-kultur, den gør også, at det virker fint udenpå. Men inde bagved, der ligger konflikterne bare og ulmer. Ja. Ja. Og den her Bitter Maj-kultur og den her fine facade, den kommer også til udtryk i, at da hun skulle samle penge til Italien-turen, så tog hun ikke, at deres husholdningspenge, dem de skulle leve for, fordi de skulle leve godt, og børnene skulle ikke gå grimt klædt. De skulle have noget ordentligt tøj på. Men hun sparede derimod på sig selv, hun købte billige kjoler, fordi de sad jo lige så flot på hende, men det var ikke noget med, at det skulle gå ud over børnene på nogen måde. Og man kan ligesom se, at Nora hele tiden sætter det her i et perspektiv, der hun blandt andet siger, at da hun var over ved sin far, der var hun hans dukke, så kom hun over til Helmer, og der var hun ligesom hun var ligesom Helmers dukke der, og nu er børnene for hende deres dukker. Børnene fungerer som dukker for hende. Og man kan ligesom sige, at hele den her bog sætter flere emner til debat. For eksempel ligestilling. Fordi Helmer er meget dominerende, og Nora, hun er meget undertrykt. Og man kan også, der ønsker Nora ligestilling, og det gør hun jo op med. Hun siger, jeg gider ikke det her mere. Det eneste, der skal redde vores forhold, det er, hvis vi er lige, og der er frihed på begge sider. Og det er jo det samme, Krogsted og fru Linde er ude i, det der med, at det er sgu egentlig Krogsted, der skal tjene pengene, men det er det jo ikke. Og det er jo derfor, han ikke rigtig vil være sammen med fru Linde. Og så er det jo også den her kvindens frigørelse fra det der dukkehjem. Og det handler jo bare om ligestilling, at kvinden ligesom ikke skal være undertrykt af manden. Og så frihed i form af selvstændighed og ens egne meninger. Det der med, at man må have lov til at have egne meninger. Og så er det også et opgør med den tids normer. Det der med, at kvinden skal gå hjemme, og manden skal arbejde. Og så bryder Nora bare op med det her almene ægteskab, som ligesom er der. Og det skildrer hverdagen for almindelige mennesker. Den her almindelige familietradition med kvinde, går hjemme, mand og børn.
Og så beskrives der også den her tvang i et